FC Nordsjælland tager konsekvensen af det røde. Nu er der 10 minutter tilbage, og der er point foran nummer 2. Jakob. Andreas Hansen bliver næsten snydt derinde. Alternativ redning. FC Nordsjælland tager konsekvensen af det røde kort, så tager Nordheim ud. Der bliver spillet væk, og de bliver forhindret i at tage et hurtigt frispark. Smart nok af AGF. Links. Jakob. Langt ned i tempo. Det er sådan virkelig en balancegang. Sat aflevering. 5-mands bagkæde. Og du kan jo stadig gå ind i momentvis og presse AGF'erne. Jakob forsøger med i spillet her. Torvbaner, det er noget helt andet. Det er sådan noget andet. Ja, der kunne man se, at fodbold var et udendørsspil, ikke? Jeg synes så også, vi har kunnet... Emery kommer ud og ligger i venstre. Giflings ligger til højre derude. Tobias Bæk kommer til at ligge op i angrebet lige bagved omkring Patrick Mortensen. Lang bane her med virkelig at tage fat i den der mesterskabsdrøm. Her lige nu med 1 point i banken til AGF, så er der 3 point ned til FC Midtjylland, inden de spiller senere i runden. Så kan vi jo lægge 2 til og se, at AGF potentielt kan være 5 point foran nummer 2. Arnstad. Som der er blevet slået i denne her kamp. Han spiller ikke som en, der lige har haft endnu en hjernerystelse. Fulde danske kører lige nu på 3+. Ja, det er jo... Med front mod en forsvar, som han faktisk er hurtigere end. Så trækker det folk til sig. De er jo nødt til at møde dem, der tager trækket. Gang bliver bolden snuppet, relementeret fra Lind af Jakob, der også holder sig rigtig godt i drev. Jakob slipper bolden på det rigtige tidspunkt. Links tilbage til Jakob, der går med et forsøg på et indlæg. Nu er der 10 minutter tilbage. Dampen er altså gået af. Han har haft i dag. Karls indlæg. Bæk, der er stadigvæk muligheder på den her. Jakob! Hansen redder, Bæk samler op, og Hansen redder igen! 2 fantastiske indgreb af Andreas Hansen, der holder FC Nordsjælland på pointhøjde. Han havde i sidste runde. Lige præcis, ligesom i sidste runde mod Randers, hvor han også var afgørende. Fordi ved den lejlighed fik en sejr. Nej, hvor er det en god redning. Nummer 2 der. Den der glimrende, men så kommer Bemo
Det forreste stang. Og endnu en gang var han i aktion derovre, der bliver samlet op. Chamche lå der. Så er det heller ikke nemt at lave mål, når man har både træværket. Vi taler om det på den måde, når det er AGF, der ligger der. Det vil de nok helst ikke selv i klubben, men det kan de jo, hvis de ikke får fuld gevinst her. Så kunne også være inde på en sejr vil gøre en stor forskel. Super aflevering over til Emery. Emery indenom! Emery! Han er en af de unge kometer, der finder det afgørende mål for ham. Det er mesterligt. Mesterligt i mere end en forstand. Det er fremragende. Og fodboldlidenskab. Og bølgerne går højt. Også nede på banen her. Men det her, det er for AGF. Det er meget en fortjent sejr, men det er også på mange måder en stor sejr, ikke? Det her med igen. Chamche. Og kæmpe sig til en afgørelse. Hvis de skulle spille mod Real Madrid, så ville de tro på uafgjort eller måske en sejr. Så meget selvtillid er der. Det er et godt billede. Også på udbanen. Den her fra Heide op mod Lind. Der kommer på banen igen. Der er til Mekki. Eller ned for fødderne. Af Bertelsen. Jeg synes, det er skønt, det er også sådan en som Emery. Vi snakkede om, hvor vigtigt det var, at man nogle gange opsøgte 1 og 2 mand for at drive spillet. Og det er jo det, denne her unge komet gør ude på venstre side. Okay, jeg tager chancen, jeg må ind og udfordre, bare for at skabe noget. Advarsel til Jens Fønsgaard Olsen, som taler sidst var irriteret over det her indkast, blev dømt imod FC Nordsjælland som et fejlindkast. Gæsterne er frustreret. Badji holder på bolden den sidste omgang.